sige, holde pause på en anden måde. Så er vi ude at sige, at både at spille langsomt, men også at lade være med at spille hurtigt midt i det. Så er vi også ude og sige at spille rigtig mange slag og lege med markeringer og teknik i trommerne. Og det bruger vi den her til, fordi der er både en masse ting, der ligger helt logisk, og så er der en masse ting, der slet ikke giver mening i den her lyd. Så sæt til det bare en lyd, lyden af Idaho. Thank you.
Thank you.